nattesynene så jeg dette. Med himlens skyer kom en, der så ud som en menneskesøn. Han kom hen til den gamle af dage og blev ført frem for ham. Herredømme, ære og kongerige blev givet ham. Alle folk, stammer og tungmål tjente ham. Hans herredømme er et evigt herredømme, som ikke skal forgå. Og hans kongerige skal ikke gå til grunden.